Hej og velkommen tilbage til min kanal, og til dem af jer, der ikke kender mig, så hedder jeg Mikkel og er uddannet webudvikler og har arbejdet med hjemmesider lige siden jeg blev færdig for cirka 10 år siden. Sådan on and off. Jeg har også en anden uddannelse, som jeg også bruger, når der ikke er så meget at lave inden for hjemmesider, så er jeg ude at lave det andet. Men vi nåede jo til Hero-sektionen, og jeg kan lige se, at vi mangler at få subtitel skrevet med ud på siden her. Der er kun titel, så den skal vi have gjort noget ved, og så skal vi have stylet den, så den ser pæn ud, fordi lige nu der er den jo kæmpestor. Så lad os hoppe ind i koden, og grunden til at vi ikke får noget udskrevet i subtitel, det er fordi vi har glemt at skrive echo hernede. Så vi tjekker lige og ser om at det er det. Så skulle vi gerne ned under test her, så skulle vi gerne komme en anden test. Ja, test og test. Så nu har vi titel og subtitel med. Så det næste vi skal have gjort, det er at vi skal have stylet headeren, så den ikke er så høj, og så overlæg også kommer på og sådan noget, så man bedre kan se hvad der er, der står. Og så skal vi også style teksten. Så lad os bare begynde med det. Nu skal vi lige se. Vi skal lige finde min styling til det, som jeg har et eller andet sted her på min gamle side. Ja. Vi går ind i CSS, i Custom CSS, og så har vi jo alle dem her. Så jeg tror, vi starter med at lægge den øverst, fordi det er jo service-sektion og forside og alt muligt. Så hvis den kommer først her, så skal vi lave en kommentar. Og her skriver vi Hero-sektion. Så ellers kunne stave. Og først så skal vi have ramt default header. Default header. Og der skal vi position. Den er relativ. Og så skal vi overflow hidden. Det var det. Så skal vi have punktum, fik jeg sat med til punktum d foran header igen, header, og så punktum header img. Og det var lige forkert. Det var lige forkert. Superklar. Men der skriver vi object fit, og det skal være cover. Og så skal vi se, så height, det skal så være 80 VH, vertical height, og så skal vi så have min height på 380 pixel. Skal vi se, jo, min height på 380 pixel. Min height 380 px. Det bliver i hvert fald ikke mindre. Lad os lige se, hvad det her det gør, inden vi går videre. Man kan jo sagtens bare skrive en hel masse. Så bliver den der i hvert fald mindre headeren. Så langt så godt. Lad os lige gå videre. Så skal vi have overlaget her. Så vi starter med at skrive default header. Og så punktum banner overlay. Ja, og der så der skal vi have en set index på en. Og
det var det på den, og så skal vi have den næste her, så punktum default header igen, forward header, punktum banner content, og der har vi et selvindeks på 3. Så vi har den lidt op her. Så kommer vi til punktum forward header. Man kunne sikkert godt alle de der default header sætte dem sammen på en eller anden måde, men jeg har valgt at gøre det på den her måde, fordi det var det, jeg bedst kunne få det til at virke på. Og så er det jo det, altså what works, that works. Så vi siger position, absolut, og så skal vi have left 0, og så skal vi have right 0, og så skal vi have bottom, og ja, det er så minus 1 pixel. Og så width, BTH, 100%. Og højde, 50 VH. Og selvindeks på 2. Indeks 2. Og jeg har overvejet, at jeg har gået min CSS-kode igennem, fordi jeg har også nogle steder, hvor det er lidt dobbelt, ligesom nu. Men til videre, så har det været det, jeg har kunnet få det til at virke på. Når jeg har forsøgt noget andet, så har jeg ikke fået det til at virke. Så derfor så er der lidt dobbelt her. Men det er jo sådan, der er nogle gange. Lad os lige se, hvad den siger herude. Det var forkert. Der. Det blev lidt mindre. Ikke noget overlag endnu, men det blev mindre. Så det er så fint. Så kunne muligvis fjerne den her. Det prøver vi lige bagefter. Ja. Så skal vi have den næste. Så skal vi have ID'et. Det er hashtag header banner. Og header banner. Og det er så header banner IMG. Og her der siger vi så object fit. Cover igen. Skulle nogen af jer sidde med en eller anden idé om, hvad jeg kunne prøve, så er I selvfølgelig velkommen til at skrive det. Fordi at man skal jo lære af hinanden, så der er jo altid en, der er bedre til det end en til. Så ser der sådan en derude, der er klogere end mig, så er I meget velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet, hvad jeg kunne gøre det i stedet for. Så vil jeg da helt sikkert og helt klart prøve at gøre det. Nu skal vi have banner overlæg. Og det er så background color, og det er så RGB, og det er så 3 0 skråstreg 58%. Ja, lad os lige gå ud og se. Så vi er altid villige til at lære noget nyt.
Det er så fint. Så kom der et overlæg på, så det er jo perfekt. Som sagt, så er jeg altid villig til at lære nye ting og nye metoder og sådan noget. Så der kan være nogen, der sidder og har en bedre måde at gøre det på, eller en smartere måde at gøre det på. Jeg ved godt, der findes SAS og LES og alt det der, men på en eller anden forstand, så når man arbejder i Bootstrap og har det framework og sådan noget, så er det jo sådan her, man ender. Så det er i hvert fald sådan, jeg altid får det gjort. Default sub header tekst. Og det er font size. Den skal være 1,5. Og color skal være hvid. Og lad os lige se, om teksten bliver hvid her. Det gør den i hvert fald med sub. Så langt så godt. Så skal vi have banner, content H1. Den skal også være font size font size 3,4 og color skal være hvid. Så nu skulle den her op også blive hvid, og hvis der gjorde den, så langt så godt. Men det var faktisk lidt for headeren, sådan lige pt. Jeg skal lige prøve at fjerne, hvor var det 80 var. Prøv at fjerne 80 her. Den siger, at den skal være 80, den anden siger, at den skal være 50, så lad os lige se, om det har en forskel. Nå, så den kunne vi godt fjerne. Perfekt. Og så var der en anden en, så snart. Skal vi se, object cover, det var den der, eller banner IMG. Så nu lige fjerne, næsten lige før vi kan fjerne hele den der faktisk. Lad os lige se. Ja, selvfølgelig. Det var en dobbeltkode. Så bliver det sgu til en hver gang spaghetti-kode, det gider vi ikke. Lad os lige se her. Jamen, det var perfekt. Jamen, det tror jeg var det for den her video her. Som I kan se, så er den på alle andre sider også gjort klar til, at man bare kan uploade. Så prøver vi lige at gøre det her. Og skriver vi test, så bliver det WordPress. Så det virker på alle siderne. Så nu har vi en rigtig fin header. Jeg er godt klar over, at vi mangler lidt på menuen nu, men vi mangler noget styling på den, og det skal nok komme. Men indtil videre, så er vi ved at være derhen af, hvor vi snart har en færdig funktionel side. Så jeg siger tak fordi I så med i denne her video, og det var header og hero. Det kunne være, at vi skulle tage hul på menuen og få gjort den færdig i næste video.
Giv videoen en like, hvis I kunne lide den, og abonner gerne på kanalen. Der kommer flere videoer, så ofte jeg kan. Så vil der komme en video på det arbejde, jeg laver. Om ikke andet, så kunne det være, at jeg bare lige sad og fandt på at lave en ny hjemmeside på localhost, så kan vi jo se, hvordan man gør det. Men tak for denne gang, og tak fordi I så med, og husk at give videoen en like og abonnere på kanalen. Hej!